Peter Mittenay kan næsten ikke vente. Han sporer sin hest på tiden. Her går starten. Desværre. Der er ingen point givet. Han skulle lige teste sin stedshest af. Se hvor kontrolleret den var. Sådan er det, når man er for øvrig. Man leder ned til begge her ved ned til sit hjørne. Og selvfølgelig ingen point givet i dette lysløb. Og sidste løb. Igen, han er meget ivrig. Han vil gerne fremad. Og man kan se, hvordan han syder og bobler ikke den hjem. Han er simpelthen, han er rasende over, at han ikke kan komme i gang. En sand ridder. Der kan selvfølgelig også gå ting galt i udstyret. Godt, nu er de klar. Lad os se, hvem der når at høste æren i denne dyst. Igen, et fantastisk skud, så hårdt at han sætter splinter i armen på sin modstander. Lad os se, om der kommer blod. Det ser ikke for godt ud fra herr Joris Barret. Ja, herr Joris Barret alt som det skal være. Godt, tag på pointene. Tre point til. Peter Mittenay. 3 point til dem begge to. Både til Peter Mittenay og herr Joris Barret. Giv min hånd, mine damer og herrer.